Putte, brutte, godnat-historien. Kom nu her, siger mor. I har fået nattøj på. I er jo klar til at komme i seng. Hold nu op med at løbe rundt og lave alt det halløj. I skal putte, siger mor. Nej, nej, nej. Vi gider ikke i seng. Nej, vi skal prutte, råber de to piger. Mor sukker. Nej, I har pruttet. I skal ikke prutte mere. I skal putte. Mor er træt. Og mor er lidt sur nu. Men hun er også lidt sød. Men vi er slet ikke trætte. Ok, siger de to piger. Eller det siger de måske ikke. De holder bare op med at lave helt så meget fis, og så kysser de deres far godnat og løber ud i gangen. Godnat, lille far. Jeg vil først op ad trappen, siger den ene pige. Nej, jeg vil først, siger den anden. Og så løber den største pige ind foran. Na, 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 na. Nej, mig først, pyler den mindste pige. Jeg vil først op ad trappen. Og så sætter hun sig ned og sur. Det er jo snyd. Nå, min trætte lille musi, siger mor. Så løfter mor den lille pige de sidste trin op ad trappen. Nu hopper den store pige i sengen, og den lille pige skynder sig at løbe ind og hoppe med. Men mor råber, nej, ikke hoppe. Man kan slå sig, og I skal heller ikke hoppe nu. Ikke mere fis. I skal køle helt ned. Juhu! Nu er det tid til at putte, siger mor med et dybt suk. Tid til at prutte, råber begge pigerne igen. Pruttetid, pruttetid, pruttetid. Find en bog, siger mor. Og det er den største piges tur, så hun går hen til reolen med bøger og finder den bedste bog. Den her, mor. Den med de lille dyr, der ville vide, hvem der havde lavet en lort på dens hoved. Nej, siger mor. Den gider jeg altså ikke læse. Jeg gider ikke alt det lortesnak. Prøv nu at finde noget andet, siger mor. Nej, vi vil kun høre den her, plager begge de to piger. Den med prutten. Og den store pige, der er rigtig god til at snakke, siger, at de bare kan kalde det noget andet i stedet for lort. Vi kunne jo kalde det pølser, eller adder, eller bajs, eller nummer to, siger hun. Og den lille pige fniser. Eller brutter. Tihi. Niks, siger mor. Så vælger jeg. Og det er lidt fejt, for det var nemlig ikke mors tur til at vælge. Men mor finder en anden bog, som ser meget trist ud. Så bliver det den her. Mor begynder at læse. Der var engang en lille kat. Der slog en kæmpe skid, siger den store pige, mens hun næsten ikke kan lade være med at grine. Hun synes, det er det mest vilde og sjove, hun har sagt. Tihihihi. Skid. Katten boede i en kurv hos en gammel heks. Der stank vælt af tis, siger den store pige igen. Hun vælter om i sengen med et stort fnis, og den lille pige tisser næsten i sengen af grin. Men hun er blæ på, så det gør ikke noget. Nu skal I lige lytte efter. Katten kunne bedst lide at spise dejlig sild og drikke fløde. Eller også kunne den bedst lide, når silden stank af prut, griner den store pige igen. Prut, prut, prut. Når katten skulle sove, lagde den sig hos den gamle heks, der ædede den over ryggen. Så sov den sødt, og den gamle heks faldt også i søvn. Og den slog en skid på heksen, sagde den mindste pige, som også gerne ville være sjov. Skid, skid, skid. Slut. Nu klapper mor bogen sammen. Nu er den bog vist slut. Jeg gider ikke mere snak om prutter for i dag. Nu må I sove godt og have nogle gode drømme om prutter og bæ. Og så giver mor dem begge et kæmpe pruttekys på deres søde, bløde kinder. Og mens mor går ned ad trappen, falder pigerne næsten i søvn med det samme. De skal bare lige sige prut cirka 100 gange mere. Og så sover de også sødt, ligesom katten og heksen med en prut på hovedet. God pruttenat.